Hey guys, jeg har fået en mikrofon. Velkommen tilbage til Minecraft Let's Play, og det er Danish. Ja, som I se, jeg er ikke til stede, så vi slutter af. Det er fordi jeg døde. Jeg døde simpelthen i slutningen. Lige da jeg stoppede videoen, så døde jeg. Så det var voldboldt. Og måske lidt. Det var ikke sjovt. Så jeg starter med det, jeg havde før. Jeg kan godt huske, hvor meget ejerne havde den her ting. Så tog jeg sådan hashtag sten, og jeg mangler sgu sådan 3. Jeg havde 16 træk sådan noget. Nej, 14. Det er rigtigt. Så der er til. Nu er der ingen, der kan brokse over det. Sådan er der. Hey, pumpkins. Så er sgu det. Yeah. Ej, jeg får med for det på. Undskyld, jeg snakker så meget. Og jeg tilbage i det episode 2. Undskyld for det. Og ja, det bliver også kun 10 minutters episode lige for tiden. Ja, jeg bruger noget lidt stort til at optage med. Sorry. Gå lidt, jeg tror jeg. Ups. Nå, så tror jeg, at vi skal til at bygge vores hus. Jeg skulle have smadret også rigtigt. Jeg havde 14 stik eller sådan noget. Og 15 stik. Svaret. Sorry for alt det bøvl her. Det er sgu til at tage det. Hvad skal jeg finde iron? Nå ja, jeg tog også lige noget off camera. Mind også lige noget ekstra iron. Nej, iron. Jeg har også lige optaget 3 gange før. Jeg døde begge 2 gange. Og den anden gang, der blev det. Der glemte jeg at optage min stemme. Og der glemte jeg min mikrofon på. Så... Ej, jeg synes faktisk, at jeg bygge et hus sådan et bjerg. Så det er fedt ud af Kylling! Jeg kan lige se her. Chicken! Perfect. Der er sådan en chicken. Perfect. Nej! Ja, by the way, jeg vil også gerne spille nogle Black Ops video.
Jeg har det lige fået, eller nej, jeg får det snart i morgen. Så det kan være, at jeg laver video om det i morgen. Og det er jo ikke. Det var. Okay, det kan lade sig så. Okay, jeg laver sgu lige andre. Wow, den var fandme hurtig. Så I det? Shit, den var hurtig den her mand. Halløjsa. Så sekunder. Nej, jeg bliver forstyrret. Okay, laver de egen arme. Sådan der. Og Artus. Og rigtig dumt simpel. Det er ikke så på. Og en shovel. Gå nu væk, det er helt utroligt mere små bomber. Den andre er helt hurtigt. Da! Okay, hvad fanden? Okay. I kommer ikke help. Fuck! Okay, fanden ikke kommer op. Jeg har faktisk et godt sted endt. Ja, det er faktisk et sted endt lige nu. Yes. Så... Ja. Nej. Jeg er 2 minutter nu. Jeg har 8. Jeg har 8 gange 4. Skal vi bare... Vi får et godt cave system herovre. Der var fucking mange zombier. Kan vi ikke bare sidde og slutte af der? Jeg skal lige være med her. Gør det diamond thing. Oh my god. Gud. Okay, det må det ikke. Jeg synes, man er kø for at svare. Oh. Ja, undskyld. Place torches, men har ikke. Jeg kan faktisk ikke lave dem. Det gør jeg lige. Lidt. Lægger jeg i.